Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi kigge på Lego Star Wars Mos Eisley Cantina. Og det her sæt, det er mega fedt. Det her sæt, det er sådan et, ligesom et UCS sæt på en måde. Og det minder egentlig lidt ligesom Dødstjernen og lidt ligesom Cloud City. Så ja, og jeg glæder mig mega meget til det her sæt kommer ud. Jeg har ikke tænkt mig at købe det, men jeg glæder mig bare til at se alle de små detaljer på YouTube. Så ja, sættets nummer er 75290, og du får 3137 klodser med. Så ja, det er rimelig mange klodser, synes jeg. Det her billede blev leaked i et eller andet kinesisk Lego-blad, eller på Legos kinesiske Twitter, så på en måde har Lego leaket det, så jeg ved, at den her video ikke bliver fjernet. Som I kan se her i sættet, har vi en masse minifigurer. Vi har Luke Skywalker, Obi-Wan, Chewbacca, Han Solo, C-3PO, R2-D2, som er lidt de main characters. Og så har vi Greedo, og vi har to stormtrooper med noget sanden. Så har vi de der spiller musik. Og ham der bartenderen. Så har vi nogle random rumvæsner. Vi har ham der får hugget den der arm af Obi-Wan. Og ham der den anden underlige manden. Og så har vi også et lille fly og den der lille drone ting. Og nogle huse ude i baggrunden, som I kan se. Og så har vi også en masse af de der vandstolper, som der er på Tatooine. Og det ligner, at det er sådan et sæt, man kan åbne. Eller kan man tage det ud i sådan nogle forskellige sections. Jeg ved det ikke helt. Du får i hvert fald også sådan en Wampa med, tror jeg den hedder. Jeg kan ikke helt huske, hvad de der hedder. Den der grønne, som I kan se der. Sådan en får man i hvert fald med. Og jeg tror, de bruger det samme mold, jeg ved ikke, hvad man kalder det på dansk, som i 2014 til Mos Eisley. Så ja, der står her noget på, jeg tror, et tysk, så hvis I kan ty, så kan I læse noget om sættet. Jeg har fundet det her inde på en hjemmeside, der hedder Promo Bricks. Hvis I er interesseret, så er der et link ned i beskrivelsen. Her har vi nogle lidt bedre billeder her, boxartet. Igen, de her billeder er ikke så god kvalitet. Det kan jeg ikke gøre så meget ved. Det må jeg lige leve med. Vi har også her et billede, hvor man kan se det hele med en hvid baggrund, ligesom herop. Og så har vi her det her billede, der blev leaked af Legos kinesiske Twitter. Så har vi også noget hernede, hvor man kan læse, hvad for nogle mænd, der er med. Også rimelig interessant. Igen, nogle af de her mænd står på engelsk, men noget af det også på tysk, så hvis I gerne vil læse det, så sæt videoen på pause. Samme her, samme her, og samme her. Men vi har faktisk nogle bedre billeder her. Her har vi også nogle billeder. Det ser rimelig cool ud. Så det her er det der hus ude, sådan lidt væk. Åh, det ser fedt ud faktisk. Det havde jeg ikke engang set. Nå, der var også en lille overraskelse på mig i den her video. Nå, men det var alt for den her video. Håber I nød den. Husk at smide et like. Hvis I gerne vil tjekke hjemmesiden ud, er der et link i beskrivelsen, som jeg lige sagde. Og I må også gerne huske at subscribe to The Aussie Boy Brick. Jeg har også lavet en ny YouTube-kanal. Hop ind og tjek den ud. Den hedder Aussies Gaming and Theory. Jeg har lavet en video, hvor der er et link til den. Jeg tror, det var den sidste video, jeg lavede. Så ja. Den kan I op ind og tjekke ud, hvis I gerne vil tjekke den nye gaming-kanal ud, eller min nye teori- og gaming-kanal ud. Så ja, det var det. Bye bye, guys.